Skuduski! Nå. Hun lavede lige skildpadsen. Hvorfor laver du så? Hvorfor for helvede, altså kissepi? Jeg spurgte, om du var sikker på dit valg, og det var du så tydeligvis ikke, vel? Din toske wuff. Toske wuff. Det var godt, du fik skidt, det var pi. Godmorgen, mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbærs, min kanal. Velkommen til. Det er mandag morgen, det er koldt udenfor. Jeg sidder her helt alene, det er koldt udenfor. Ja, godt. Ah, ja, okay. Barnen er der også, og hunden er der også, så jeg er faktisk ikke alene. Det passer bedre, når jeg sidder ude i bussen og synger den sang. Åbenbart kunne jeg så lige høre på det hele. Se, bussen er der også. Den lille bombe, den lille bombe, den lille bombe, den lille bombe. Yes, jeg skal have nogle ting og sager i lommen. Jeg skal pakke min batteri ud. Godmorgen til jer. Og yes, vi er på vej ud af døren. Vi har fået noget at spise, vi har fået morgenmad, vi har fået... Hvad har vi fået? Vi har fået yukkeurt. Min datter har så ikke fået noget at spise. Det er hendes eget valg. Hun mente aldeles ikke, at hun har lyst og sulten. Sådan nogle morgener har hun altså engang med. Jeg ved ikke, om det er forkert, at jeg ikke bare skal tvinge noget ned i halsen på hende. Det har bare ikke sådan lige tid til, fordi det tager noget tid at sætte ovenpå dem og holde armene, binde dem med tape eller... Altså, ikke? Det kan jeg godt se. Det begynder at være tidskrævende, hvis man skal alt det jo. Så det gider jeg altså ikke bruge min tid på. Så barnen, hun må beslutte sig for, om hun vil spise eller ej. Men hun har i hvert fald fået madpakke med i skole. Så det er altid noget. Og så må vi se, om hun er sulten nok til at spise den, når hun er i skole. Fordi så kan hun nok godt finde på at være. Men altså, jeg vil hellere vide, om man spiser maden, end om man overhovedet ikke spiser maden. Eller om man bare smider den væk. Kirsten, hun er lidt forvirret. Hun er ikke klar over, at det ikke er weekend længere, tydeligvis. Der er ikke nogen, der har fortalt hende, at det ikke er weekend, åbenbart. Det kan jeg ikke lige forstå, der er ikke nogen, der ikke har det. Det skulle man nok have valgt at gøre. Lise Kirsten, det er mandag morgen, og det er koldt udenfor. Jeg ser her helt alene. Pakket tasken og lige klar til at forlade stedet. For hvis jeg bliver ned, der er lang vej for nå efter dig. Hvad skal I nu? Nå, så skal hun lige lufte sig en gang til. Jamen, det kan man bare se. Men jeg kan ikke synge den sang i dag, det kan jeg godt mærke. Jeg skal også lige over i skraldespanden med en skrald. Den der skraldpuste, der står dernede. Jeg tror nok skraldmændene de kommer i dag, men jeg er ikke sikker. Kom. Ja. Jeg er lige ved at skide en bæ her. Nå, det er kirsten, hvordan? Var du bare ved at skide en bæ her? Hvor kisse bæ? Hvor er det der? Kisse bæ? Ah, 59! Ah, shit! Ah! Ja, skal høre musik til den bitte bror. Hvor er det musik til den bitte bror? Så går man den her skrald. Hvad er fin en af dem? Der, hvor står affald på. Ja. Så er vi dem der Smutski, Bosnetski, Habadutski. Regner den udenfor? Ja. Og nederen. Det var træls lige at få det at vide. Der er ikke noget som regnværsdag. Og nu er vi jo færdige med de der frostgrader forhåbentlig. Så nu får vi ikke mere sne i år. You never know. Den skal jeg også bruge i ny køretøj. Det er også rigtigt. Vi ses i Hobberum og Fobobo. Det var det første hun siger, fordi hun ser kameraet. Kamera. Lige op mit ansigt. Ja, lige op det. Sidste gang turen her, den kom, ikke også? Ved du, hvad der så skete? Så blev jeg lige sprøjtet til med slud. Eller, hvad hedder det? Sharp? Det hedder sharp, det hedder. Godt, tak for det. Stummi, kan du have en god dag, din bitte rod? Jeg tror godt, hun har ikke sagt det. Jeg får vand i ansigtet. Oh my god, du kan lige give mig noget kærlighed. Ha' en god dag. Skynd dig indenfor, skynd dig indenfor. Skynd dig. For satan. Den der barn kan ikke løbe. Og så siger den der hurtigste klassen, så alle de andre de går. Og så går hun bare lidt hurtigere. Ej, jeg vil være ævel med dig, stumme. God dag. Så er det hjemad. Skal lige have den der bus til at passere. Så kunne jeg lige vælge at tage selen på, mens vi alligevel sidder her og venter. Så. Det passer lige akkurat, yes, igen i dag. Skal huske at skifte gear en gang imellem. Der kommer Peter. Kom bare, Peter. Ja, læber og ses, Peter. Peter, han har åbenbart glemt, det var mig. Han kunne få alle den plads, han lyst til. Jeg er så flink ved den, Peter. For jeg selv navngivet den, Peter. Fandt så ud af, den rigtig hed, Peter. Men hvad siger? Det gør heller ikke noget. Han kunne lide det. Og hans mor har valgt det helt rigtige navn, som jeg siger til ham. Din mor har valgt det helt rigtige navn, Peter. Så det er altså... Det er godt skuldret af din mor. Eller også er jeg bare... Hun vidste bare, at du ville ligne Peter Bagstrand. På vej hjem. Op, finde en bus, og så starter vi skidtet op. Og så skal vi se at brokke os over hele dagen lang, hvor meget den trækker til den Jens sige.
Når jeg får den afleveret, så skal jeg altså lige have det sagt til dem. Og jeg skal også have husket at skrive en mail. Ah, det har jeg glemt. Altså, jeg har ikke glemt det, for det sidder inde i hovedet, men jeg har bare ikke fået det gjort. Jeg har ikke fået lavet den handling, der hedder skriv mail. Der er ikke engang langt fra tanke til handling, der er der altså. Det er ikke fordi, jeg tænker, ja, yeah, jeg skal op og skrive en mail. Hvis jeg synes, det var sjovt, så har jeg nok valgt at blive kontormus, tænker jeg. Tænker du ikke også det? Jo, det tænker jeg. Jeg tænker, kontormus vil være det helt rigtige job for sådan en som mig, som bare tænker, så skal vi op og skrive en mail. Woo! For mit vedkommende, så jeg er så meget god over til retholderi. Der, altså. Så det tænker jeg, det må være det rigtige jobvalg. Problemet er bare det, jeg er super god til at holde i rette. Jeg har mega tunge fødder. Det er stridserne ikke så vild med, har jeg hørt. Nej. Så det er nok der mit største dilemma, det er. Som sagt, jeg har kørt 70 i en 50 km zone. Det opdagede de. Så får man lige et klip i gårde. Det er ikke så godt. Ligesom om det er 3500. Dammit. Det er dumme penge at komme af med. Det er bøge penge, der vil noget. Ej, men det er lidt øv. Men igen, tag din straf som mand, eller hvad man siger. Voks, tag det som mand, eller... Jeg satte mig hjem og tudet. Ellers, nej, det gjorde jeg ikke. Jeg satte mig hjem og svedte ud af øjnene. Det var det, jeg gjorde. Jeg sætter mig ikke ned og tudet. Det er noget piger, de gør. Eller... Voksne kan også være bange og synge mange lange bange sange. Noget. Hold op, det er længe siden, jeg har... Det er tilbage folkeskolen SFO, vi sad og sang den. Og han hed også Peter. Ham der spillede. Men han var sådan en rigtig... Ej, jeg ved ikke, om jeg vil kalde ham maskulin egentlig. Men det var skæg, det gjorde det. Fordi han havde grå dimser i. Altså grå skægdimser i det. Ej, det er bare de mest mærkelige ting, jeg sidder og snakker med jer om. Og så kommer der lige en anekdote fra det virkelige liv fra min ungdom eller sådan noget andet. Jeg aner ikke, hvor den kommer fra. Jeg har ikke den fjerneste idé. Jeg vil til at koncentrere mig, tror jeg. Okay, det. Vi ses senere. Fordi jeg har allerede lavet 4 klip, og vi er kun kommet ud af huset. jeg tænker, vi ses over i bussen. Gud, nej, det gør vi ikke. Vi skal lige have inviteret, de nye abonnenter. Vi ses over i bussen. Vi ses hjemme på kontor. Jeg tror, jeg skal lave sådan en dobbelt en, sådan, så jeg er sikker. Hvis der endnu ikke kommer nogen abonnenter i løbet af dagen, så er det bare 12 at sige, ja, vi ses nye abonnenter. Så kommer der ikke nogen. Så er det bare sådan, haha, ingen abonnenter. Okay, godt, haha, og så går igen. Vil det være godt? Jeg ved det ikke! Nej, det gør jeg sådan set heller ikke. Mamma! Drej for dalen, Brian, drej! Ej, der kommer lys til. Så er vi midt i dag i ulykke, og så går det op for en. Nej, se noget smukt lys! Så er vi kommet der til videoen, hvor vi takker de nye abonnenter. Jeg ved godt, at der er nogen af jer abonnenter, som ikke bliver nævnt op. Men jeg tror simpelthen, det er noget med jeres indstillingshalløj, der gør, at jeg ikke får notifikation om, hvad I hedder og hvem I er. Eller hvad kanal I har, eller hvad jeres navn er. Fordi jeg har fået over 22 dage har jeg fået 100 abonnenter eller sådan et eller andet. Og det er jo ikke 100, jeg har nævnt i den her video. Eller ikke bare i den her, men i de videoer, jeg har lavet. Omkring at nævne op, og det var først, var det inde i nummer 7 eller 13 eller et eller andet, hvor jeg besluttede mig for at gøre det her. Det fandt jeg ikke lige ud af. Men der mangler aldeles nogle navne i forhold til det, så hvis du føler, du ikke er blevet nævnt, så kan det godt være dine indstillinger på din kanal, der mener, du skal være anonym eller et eller andet i den stil. Der er nogle knapper, der ikke er trykket rigtigt ind, fordi der er nogen, jeg får, og så er der nogen, jeg ikke får for. Men jeg kan se, min kanal den vokser, så jeg ved det ikke. Men der er en, der har været så sød at nævne over for mig, at den vil faktisk gerne nævnes, fordi nu har han været medlem i 3 dage, og den har ikke fået sit navn nævnt. Så det vil jeg gerne gøre. Skal vi lige se. Ja. Der er sågar kommet en ny abonnent der. Linda. Jeg ved ikke, om jeg siger det rigtigt, men hun hedder Linda Almskov. Jamen, jeg tør ikke engang kaste mig ud i det efternavn der. H-Y-N-N-E-K-E. Heiken. Hynken. Ja, vi siger bare Linda Almskov. Velkommen til, og tak fordi du har abonneret. Det var esbruderet med sødt af dig. Det synes jeg godt nok. Så har vi Ålslund Dronefotos. Okay, tak fordi du har abonneret på kanalen. Det var da sødt af dig, og velkommen til. Så er der en, der hedder Off Time. Tak fordi du har abonneret, og velkommen til. Han har simpelthen han har valgt at bruge en meget, meget kendt kat, Tom. Med solbriller på, der ser bare enormt ud. Og så går vi lige over og kigger på den der sagde, at den gerne vil nævnes. Og det er simpelthen A-N-D-R-E-A-S. Andreas. Andreas More. Jeg kan ikke se, hvad jeg siger det rigtigt. M-O-R-R-E. More. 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 Er det fransk? Murder. Uanset,
hvad, Andreas. Velkommen til, og tak fordi du abonnerede, og tak fordi du gør mig opmærksom på, at du lige ind imellem linjerne der. Hvor filmen den er knækket hen, det ved jeg ikke, men jeg tænker, det er noget med nogle indstillinger et eller andet sted. Det var simpelthen abonnenterne for i dag, og tusind tak, fordi I har valgt at abonnere. Og velkommen til. Tilbage til videoen, ude i bussen. Out in the bussen gevesen, mit det højde løgten gevesen. Sådan, velkommen til bussen. Vi er så heldige, at det er mandag morgen. Så jeg har virkelig lyst til at synge den her sang her. It's Monday morning, it's cold outside, sitting here all alone. Pack my bags and leave this town, cause if I stay, I stay down. It's a long, long way to reach for you. You appear in my dreams, you a creature I can't resist. You turn out so true. At det så lyder dårligt, det er jo bare ærgerligt. Ej, det synes jeg faktisk er lidt sødt for jer. Jeg kan godt få lidt ondt af, det kan jeg godt. Jeg siger ikke, jeg gør det, men det kan jeg godt. Hvis jeg har tid og lyst, men indtil da, så er det bare ærgerligt for jer. Vi er på vej ud mod de første skolebørn, og så er dagen sådan set startet. Og så er der pensionister efterfølgende. Interessant, ikke? Yes, sir. Når jeg nu kører rundt her med skolebørnene, for at batteriet ikke skal fryse og alt sådan noget, eller hvad siger man, batteriet får kulde og dræner sig selv hurtigere. For det ikke skal ske, så ligger den inde under jakken. Og lige pludselig er der en af børnene, der siger, jeg kan ikke åbne døren. Og så tænker jeg, så er jeg nødt til at stige ud, og så glemmer jeg alt om mit kamera. Så springer jeg ud, og så rundt om bussen, og så stiger jeg ind af den dør derovre, og lægger ikke mærke til, at mit kamera det ligger herover. Lige derovre et eller andet sted. På en eller anden stop. Goddammit. Så holder jeg her, og så tænker jeg, jeg skal da lige lave en video. Hvor er mit kamera henne? Hvor F er mit kamera? Hvor F er mit kamera? Ah! Nå ja, jeg steg ud deroppe. Boom! Og så er jeg afsted med mig. Så det siger, at vi er mellem skolebørnene og pensionisten, og han skal hentes om 15 minutter. Så jeg vil bare lige sige, at det er der, vi er, og vi kommer nok ikke på tanken i dag, fordi der er kun et buskort. Der er kun et tankkort i den her køretøj her, så det er noget mærkeligt noget, at der kun er et tankkort. Det forstår jeg egentlig ikke lige, hvorfor der er det. Jeg mener faktisk. Og hvorfor man valgte at lægge den bog dernede? Arh, der er altså simpelthen bare nogle mærkelige mennesker i det her firma. Ja, det giver ikke mening for mig i hvert fald. Og det giver heller ikke mening for mig, at der kun er ét tankkort i køretøjet, når vi har muligheden for to tankstationer. Det forstår jeg ikke. Men det skal jeg nok heller ikke forstå. Jeg kører ud efter min pensionist. Og jeg har skrevet en mail om de ting med, at bussen her, den trækker til højre, og at, hvad var det andet, det var? Jo, oliefyret ikke virker. I den her også. Underligende. Så det er bare træls. Jeg ved ikke, hvordan de tjekker det. Om de bare går ud og trykker på knappen, og kan se, den indikerer rød, og så virker det. Ja, det gør de jo så ikke nødvendigvis, for det går ud efter 10-15 sekunder, du har kørt i den. Og det er træls. Det giver man ikke, hvis man sidder og tænker, jeg kunne faktisk godt få brug for noget varme. Det kunne vel lægge mig noget varme. Men der er ikke varme, så det er ikke lækkert. Vi ses efter pensionisten, og det bliver ikke ude på tankstationen. Jeg ved ikke lige om det her, det forsøger at være en intelligent mikrofon, men nu lagde jeg mærke til, hvad der skete her i morges. Lyden i morges, dengang jeg fulgte min datter ind på banegården. Eller ind i bygningen, eller ind i læ, væk fra regnen, så hendes maske ikke gik i stykker. Eller det der fantastiske lag af ting, hun har lagt på. Lag af hui. Hun har simpelthen lagt et lag af hui. What? Skal vi bare kalde det make up? Jo, lad os det. Men det er åbenbart ikke vandbaseret eller vandfast, så hun er delt lige bange for den der vand, der kommer ned ovenfra. Og det, jeg lægger mærke til, det er bare, hvordan overledes lyden den er. Igen, jeg går op i lyd. Jeg er nørd. Bare spørg herr Peters. Han ved alt om. Han ikke har været trukket igennem streams, hvor der er kamera, lyd, lys. Og han er ved at træde. Og ellers så kan jeg bare sige, at vi har forladt pensionisten. Vi har afleveret pensionisten. Jeg har været hjemme og redigeret lidt, og nu er jeg tilbage på vejen, og vi er på vej over efter mine 12 børn. Men først så skal jeg lige over på kontoret. Lige over og sige hej over på kontoret, for de har åbenbart et stykke papir til mig, jeg ikke har fået underskrevet endnu. Og det skal jeg gerne have gjort, har jeg fået at vide. Så det må jeg aldrig få gjort. Så kører jeg efter min 12 børn bagefter. Men jeg sidder lidt og overvejer, om jeg kan bruge muffen, beskyttelseshætten, vindhætten fra den anden, og så putte på den der. Om det kan gøre en forskel. Jeg ved ikke, om det er, fordi det er en intelligent mikrofon, eller hvad det er, at den forsøger at skrue op og ned i lydstyrke, og gøre nogle forskellige ting og sager, hvor jeg sidder og tænker, hvad fisen har du gang i mikrofonen? Giver du til stille? Eller giver du hvad med at gøre mig stille? Fordi jeg var på vej ud af bilen. Så åbenbart, fordi der er noget vind eller et eller andet. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad er buslyd. Jeg ved det ikke. Men den arbejder i lydniveau. Om det så er GoPro, det ved jeg ikke. Men det er lidt irriterende. Så det, hvis muffen
ikke kan gøre en forskel, så må jeg nok sige, så er tæt på, hvor jeg tænker, at jeg går tilbage til den gamle, og så hænger den her op inde i studiet i stedet for. Fordi jeg synes faktisk, den har en mega god, behagelig... Den arbejder godt med min stemme, synes jeg. Men jeg ved ikke, om det er rigtigt synst. Men lidt synes jeg. Der sidder kontormusen inde. Haha, kontormus er den for vildt. Og så er der nogen, der arbejder. Kan jeg så se. Så det er jo godt nok. Der er altid nogen, der arbejder herovre. Hvis der ikke er mekanikeren, så er det... så er det bossen ham selv, og han er lige stået ind i køretøjet herovre. Med attaché-mappen under armen, der. Yes. Så han skal ud i tyr. Og så vogn 15, den holder derovre. Den er måske også klar, eller hvad? Nej, det er 17. Hvor filen er de? Nå, 15, den er så nok ind på liften. Yep. Jeg må hellere komme ind og få skrevet det papir under. Så der kan være lidt ro på de der smarte kontormus-folk. Nøj. Og hvis I synes, jeg har lidt rød på næsen, så er det altså fordi, jeg har haft næseblod. Jeg fik et eller andet krummegal i halsen, og så sad jeg bare og havde døje med at få vejret igen. Og endte med at hoste så meget, at hele mit hoved blev fyldt med blod. Og så sprang der blodkar. Gert han lige hoppet ind bag rettet op i den der, så det var derfor, jeg så lidt mystisk ud i ansigtet. Jeg har ikke lyst til at lige blive fladmaster sådan en skib og skræk der, hva'? Nå, skal vi lige høre Lars, hvordan det går med bussen? Det er jo den, der holder der, tænker jeg. Det går godt, ikke godt, Lars? Ja. Nå, hvorfor? Min fordæk? Jeg optog ikke noget inde på kontoret, og heller ikke ind i værkstedet, fordi der havde vi lige nogle... Der gik bølgerne lidt højt. Jeg skrev under på det, jeg skulle skrive under på, snakke med folkene inde på kontoret. Hvis du synes, du ser mig lidt rød i ansigtet, så var det næseblod, det har jeg sagt. Krummen og den der og hoste helt vildt for mig, et forskrækkeligt. Okay, godt. Og 12 børn er vi på vej op efter. Kanon. Så er du informeret. Så er vi godt med i. Så er vi godt med i. Det var så min pensionist, og så er vi på vej til Terndrup, for det er Terndrup skole, der skal hente sådan en bitte pige. Ja. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg sad og flagret den vej med kameraet. Det var totalt mystisk at gøre sådan noget, Brian. Det kan vi godt blive enige om. Kommer lige en bitte Volkswagen der. Volkswagen. Volkswagen, ikke Volkswagen. Er det Wolfgang? Ja. Jeg ved ingenting, jeg har bare. Jeg skal altid huske. Jeg vil egentlig gerne sige noget deprimerende. Jeg takker utrolig mange gange jer alle sammen for at bemærke godt humør og højt humør og glæde og energi og alt sådan noget. Men I skal vide, lige så vel som I kan have dage dernede, så har jeg dem altså også. Og nogle gange så fylder de meget, og nogle gange så fylder de ikke så meget. Og hvis man ikke får lov til at koble fra en gang imellem, som jeg tænker, at... Jeg skal have fundet ud af et eller andet system, fordi at min datter hunger efter mig. Og jeg vil ikke vlogge 7 dage om ugen, det vil jeg simpelthen ikke. Så jeg har lidt en tanke om, hvordan og hvorledes det her det skal forløbe, og jeg kan ikke finde ud af tanken lige nu. Men jeg arbejder på den, og det er det vigtige, synes jeg. Sådan så jeg ikke bare siger, ja, det er bare ærgerligt. Fordi hr. Pedersen har sagt noget, og det vil jeg gerne give hr. Pedersen ret i. Nu har du startet noget, nu kan du ikke bare slippe det. Jeg havde godt nok kun set det som værende et projekt på 30 dage, men jeg synes heller ikke, at jeg kan tilbagekomme efter en måned, for eksempel. Altså så sige, så går der en måned, hvor jeg ikke vlogger, så går der en måned, hvor jeg vlogger, så går der en måned, hvor jeg ikke vlogger. Det synes jeg heller ikke hænger sammen. Så kom hr. Pedersen med et forslag. Hvad med en 3-4 gange om ugen? Og så sagde jeg, tænkte, det kunne man jo et eller andet sted godt. Det giver selvfølgelig ikke det samme som det, der er her nu. Men jeg gider bare heller ikke at blive udbrændt. Jeg gider heller ikke at sidde og tænke, hvad skal jeg give jer i dag? Eller et eller andet i den stil. Eller jeg magter det ikke i dag. Jeg orker det ikke i dag. Så i stedet for at brænde ud, så vil jeg hellere, at jeg måske får lov til at trække vejret en gang imellem. Og slappe lidt af. Og have tid til at værne om sig selv. Så jeg skal lige have fundet ud af et system, hvordan jeg gør det. Jeg skal lige have fundet ud af et system, hvordan jeg gør det, og hvad dag det skal være, fordi jeg kunne måske godt tænke mig egentlig at vlogge torsdag, fredag, lørdag, nej, mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag. Og så lørdag og søndag, dem ved jeg ikke lige, men det kunne godt være, at man skulle holde fri en onsdag. Og jeg vil jo egentlig også gerne træne, det kunne også være, at jeg skulle dele vlogging ud over hele ugen, og så træne hver anden dag. Fordi det vil jeg også gerne. Jeg vil også gerne vedligeholde mig selv, fordi som jeg kan se på rigtig, rigtig mange af de her videoer her, så stikker min mave ud over bruseren. Det er ikke noget at være stolt af. Det har jeg fået lov til at tage overhånd, og det ved jeg godt.
Du skal være stille, far snakker. Det ved du godt. Jeg forstår slet ikke, du siger noget. Så det er også en af de ting, der irriterer mig lidt. Det er det der, min figur skulle helst ikke have set så rund ud, som den gør. Så det var sådan lige det triste, sure hjørne. Jeg skal have fundet en løsning. Jeg skal have fundet en ting, der passer mig på flere måder. Fordi jeg vil også gerne træne, men jeg vil også gerne fortsætte det her. For jeg synes egentlig også, det er mega hyggeligt. Og jeg synes også, at det der med at flytte grænser, det er fedt nok. Jeg kan godt mærke, at jeg får lidt svedtur en gang imellem, når folk lige står og kigger. For eksempel til det shoot, der i går, da jeg går ud i den smalle gang. Yes. Der står der en nede for enden af døren. Og der begynder jeg sådan lidt, okay, det er en fotograf. Det er en fotograf. Okay, han ser lidt mærkelig ud, så jeg kan godt tillade mig at gøre det. Men nej, jeg ved ikke, hvad der gik galt for mig i går, men jeg fik ikke taget billeder, jeg fik ikke gjort noget som helst, mens jeg var der. Enten bare at være der. Og skulle se huset, ikke også? Det er sådan en form for svensk stil. Det er faktisk rigtig, rigtig flot herude. Det er så meget ude på Lars Tønskis, og alligevel så er det bare lige rundt om hjørnet på Terndrup, altså. Men der er et eller andet fantastisk over det her sted. Det er en mega sø og masser af natur i baghaven, og så har de lige heste også. Jeg vil bare lige sige, at jeg har kørt en lille pige, og hun var bare glad. Hun var rundt på krykker, og så var jeg bare mega mærkelig. Jeg har godt mærket det på. Men jeg holdt hende i snak. Holdt hende hen med snak omkring alt muligt, og hest og alt det der, jeg nu vidste om hest, og brækket ben, og altså, den kørte bare på max snak. Yep. Så det var faktisk mega hyggeligt, synes jeg. Jeg ved ikke, hvad hun synes. Men igen, det er det der med, at hvis man fniser lidt og griner lidt, jeg tænker, så går det nemmere, og det var hendes aller første tur med sådan en taxa der, eller sådan et køretøj. Og nu vil jeg helst ikke kaste taxa, men det ender folk altid med at gøre. Og kalde os. Men det her, det er jo mere en bus. En bus. Jeg vil bare sige, at det er faktisk helt okay. Nu ved jeg ikke, hvor vej jeg skal, men jeg satser lidt på den her. Det er den modsatte vej af, hvor vi kom fra. Men rigtig, rigtig smuk sted. Utrolig smuk sted. Hvad jeg gerne vil sige her, det er nok bare, jeg er på vej over efter skolebørn. Jeg har lige sat en skolepige af på 14 år, og hun synes måske, jeg var lidt mystisk. Og det er okay. Men så tænker jeg, det er nemmere at arbejde med, hvis det er, at det, der er lidt at grine af, eller man får løsnet lidt op, eller sådan et eller andet. Fordi hun virkede meget nervøs og meget stiv i det, og meget brrrr. Og da jeg ligesom var meget snaksalig, så er hun også nemmere ved at sige, hov, hej, det her. Nå, okay, fint nok, fordi min GPS, der siger, vi skal den vej. Og så, inden vi ser det sammen, så er vi sådan set kørt rundt i en kæmpe omrundningskreds. Altså bare mega omvej, faktisk, med andre ord. Nå, jeg vil smutte igen. Jeg skal over hendes skolebørn. Så håber jeg godt nok, at den er sluttet til, den der mikrofon derovre, fordi jeg har ikke taget den ned, og så jeg bare startet den op over det her opsæt. Så nu kan I se begge mine hænder. Woohoo! Crazy! Jeg har sat børn af, skolebørn. Jeg er faktisk på vej hjem over. Det bliver fedt. Det bliver så godt at lige kan komme hjem og så lige få noget aufgeslapfen. Og lige dele nogle tæsk ud til børn og hund. Yeah! Bare så fedt, jeg vil fare. Det er totalt optur. Det er nok ikke så godt. Rolig fædre, rolig, så hun er heller ikke. Nogle ting siger jeg bare for at få venner, andre ting siger jeg bare, fordi det skal lyde sejt. Og så de tager et sted, hvor jeg siger ting, fordi jeg er psykopat. Eller skal lyde som psykopat. Det ved jeg ikke. Det finder vi nok ud af. En eller anden skøn dag. Hvis der er nogen, der kommer og smider mig ind i det blå salatfade med en spændetrøje på, og så ryger jeg ind i en gummicelle. Så var der nok noget om snakken. Og ellers så tager man stille og roligt. Bare tag hjem, drager lidt på barnets hoved, og så siger jeg, du er godt nok god barn. Du er godt nok god buff. Men klapper vi også lidt på hovedet. Og så skal vi lave en aftensmag, fordi jeg tog op til frikadeller lørdag. Gad ikke lave dem søndag. Så det bliver nok nødt til at lave det. Men så købte jeg også ind til det søndag. Så jeg købte lidt havregryn, men de skulle nok have været fint valset. Jeg valgte at købe de grove valset. Dumme mig. Det er fordi, der er nogen, der putter mel i frikadeller, så synes jeg bare, de bliver sådan lidt en underlig konsistens. Havregryn, det ligger lige den der... Altså, tre frikadeller, så er du altså mæt. Og så godt med løg og sennep og æg. Der er nogen, der putter mælk i, det forstår jeg ikke, fordi så skal du putte mere havregryn i. Det ved jeg ikke. Altså, jeg forstår ikke det der med at gøre den klæb. Klæg, bare for at gøre den klæg. Eller gøre den flyende, bare for at gøre den flyende, og så skal man putte... Det ved jeg ikke. Er det en god idé? Er det så for at få mere havregryn i? Altså, så kan jeg se sparetip lige pludselig. Så er måske ikke så fjollet. Sparetip er gode. Vi kan godt lide sparetip. Jeg kunne godt overhale den dumper der, men jeg har faktisk egentlig ikke lyst.
Jeg har egentlig ikke lyst, men jeg kan godt nå det. Det er bare at rykke den i supergear. Der er sådan lidt, har vi ikke. Nå, så kan vi ikke. Vi ses hjemme ved hunden og barnen, tænker jeg. Hallo, gå så væk. Nå. Nej, lad være med at ødelægge mit tøj, underlig barn. Lad være med at ødelægge mit tøj. Jeg er klar, hvad sådan noget det koster. Jeg knæmper det. Hun går så over lige og knæmper min hund. Næste barn. Åh, så fedt. Jeg er sådan set bare lige informerer jer om, at her i, der skal vi have lidt forskelligt. Skal jeg have sådan noget her? Velkommen til TV-køkken. Yeah. Oh, nå. Der er sådan noget vand i. Men de har jo været på frys, så er det nok kondens. Nå, jeg vil altså smidt dem deroppe i, og så vil jeg have taget dem her. Ikke lige dem der, men dem her. Og smidt oveni. Og taget en løg. Og så smidt oveni. Sådan så det her set voldsomt ud. Sådan, wow, crazy driving der med Brianovic. Men det bliver så ikke til noget. Jeg kan ikke huske, er det ikke bare det? Æg, løg, salt og peber. Havregryn efter behov. Nogen bruger mel, jeg har lært at bruge havregryn, og så lander de bare lidt tungere ned i maven. Det er for at spare på kø. Nu har jeg så vand lige her, det er jo ikke særlig smart. Det er ikke særlig smart. Det er faktisk mega usmart. Hvor den væs, jeg ruller på vej hen, stumme, altså. For helvede bare. Næsblod. Ja. Er det dig? Ja, jeg har fået næsblod. Ej, jeg har fået min menstruation endelig langt nu længe efter 40 år, mand. 40 års ventetid på sin menstruation. Det er ikke godt. Så er der sgu noget galt i systemet, du. Det er i hvert fald den første tanke der. Så ryd den ud igen. Men meningen var, at jeg ville have lavet sådan noget. Men der ligesom kom vand ud over det hele, så gav jeg ikke det mere. Sorry, I bliver snydt. Jeg har forresten lavet, nu når jeg kommer til at tænke på, så har jeg faktisk lavet en video om frikadeller. Eller hvordan man laver frikadeller. Der er sådan en stegepande på, og så er der frikadeller på billedet. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Jeg har lige et tip, jeg gerne vil dele med jer, som hader at skære løg. Det fungerer for mig, og jeg tror også, det fungerer for dig. Brug munden til at trække vejret igennem med. Og lad være med at bruge næsen til at trække vejret igennem med. Fordi det siges, at dine tårekanaler og alt det pjat der, det er oppe i næsen afdelingen. For eksempel, når du får en på trynen, så begynder du at svede ud af øjnene. Som mand. Som kvinde, der ved jeg ingenting. Men jeg har lige en anden ting, jeg gerne vil vise jer. Jeg ved ikke, hvordan lyset er, men det er lige meget. Det drejer sig om tippet i sig selv. Så nu sætter jeg her. Sådan der, ikke også? Og så kan I godt se her, når man skærer brejt. Yes, mægtigt. Man tager løg og skræller. Lægger det på midt. Så tager man så toppen. Snitter af. B, C, D, I, F, G. Når man så har gjort det, så er du faktisk klar til at skære et løg. Jeg vil så foreslå, at du gør sådan her. Simpelthen skærer ned der. Og skære ned der, skære ned der, og skære ned der. Så nu har du sådan snittet herop til. Yep. Og så er det ellers bare gået i gang med at snitte løg. Og husk at trække vejret igennem munden. Sådan der, så er din løg faktisk snittet. Det er da smart. Det er da smart. Jeg synes, det er smart. Og jeg tuder heller ikke. Prøv at se mine øjne. Eller det ved jeg ikke, om du kan se der, men lys der. Ikke en tår, dog. Mega godt tip. Mega ultra godt tip fra Brian Brundahl, det danske brubat. Yeah. Frikadelle! Med spaghetti og bernæssauce efter min datters ønske. Mig og min datter, vi får noget at spise, jo ikke engang. Jo, klokken 20:20. Hvad er den, Brian? Den 20:20. Nej, 20:20. Min datter står og fjerner makeup. Normalt så lægger hun makeup, men nu fjerner hun det. Jeg forstår ikke, at man bruger alle de penge på at putte det på, og så fjerne det igen. Det giver ingen mening. Jamen, det er jo noget andet, når man har hjemme. Så når man skal score drenge ud i byen, så skal man bare række tungen ud, så kommer de rendende. Var det ikke det, du gjorde? Så skal man bare, Og kommer de alle sammen flygtende til min dør. Du er en glas, og det er bare en pip og så. Vi tager et andet sted. Ja, vi går et andet sted hen. Hvor filen er den hen? Den ligger under det her papir her, jeg skal have skåret under. Men den står altså på frikadeller, og du kan finde opskriften inde på min. Det er totalt som TV-køkken, det der.
What? Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Og tak for i dag. Vi ses i morgen. Og før ordentligt. Jeg ved ikke, hvad vingummibamser har med dy at gøre. Men min datter, hun har fået sådan en kalender her. Nej! Hvor er hun heldig. Edmar. Det er ham der Batman, eller hvad? Nej, det er en anden. Det er en anden, der også ser store bryster. Hun går bare og kigger på folk, der ser på store bryster. Nej, far, det er ikke det. Hun er da totalt store babelur. Nej, det er ikke det. Det handler om... Prøv lige at vise os hende. Se, der er hun. Store babelutter. Nej, men store det er ikke det, det handler om. Det er ikke det, det handler om. Men det er store babelutter. Ja, men det er fordi, hun har sådan grimme øjenvipper på, så skal karten sige, hold kæft, de grimme mig. Nå, okay, så det er bare øjenvipperne, det drejer sig ikke om babelutteren. Man kigger ikke i kvindes øjne, når de har så store bryst. Det gør jeg, far. Jeg så kigger man på babelutterne. Jeg er ikke læbelån. Sagde hun ikke lige, hun var læbelån? Jeg er sikker på, det er det, hun sagde. Tusind tak. Far, for nu. Jeg gider ikke have sådan en rygte på YouTube. Far, så kommer jeg og fortælle det med et dykket læbe. Jeg er ikke læbelåne. Men du vil gerne være den, når du bliver stor? Nej. Nej, det vil du gerne være totalt gift med togdrengen. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.